Voice Junior battler de unge sangere. Og niveauet når nye højder. Det var for vildt. Det er det bedste take, jeg overhovedet har hørt. Jeg fik kuldegysninger hele vejen op ryggen. De tre coaches kommer på en svær opgave, når de skal vælge mellem deres egne sangere. Hvad er din beslutning? Ach, Gud. Den er jeg, der går videre. Det er. Se med på lørdag kl. 20 på TV2.